kommer nummer 5. D, den sidste af de her med tandstikker og tandtråd. Så vi husker, at remsen var tandstikker, tandstikker, tandstikker og tråd. Men vi går lige tilbage. Vi startede med tandstik, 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 tandstik. Så kom venstre hånd på og sagde tandstikker, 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 tandstikker. 1, 2, 3, 4. Nu kommer så og tråd. Og på og tråd, så gør vi sådan her. Hernede. Så den siger tandstikker, tandstikker, tandstikker og tråd. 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 Og husk på og højre og tråd venstre. Nu tager vi lidt hurtigere. Tandstikker, tandstikker, tandstikker og tråd. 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 Nu prøver jeg ned på gulvet med fødderne på. Er du klar? 1, 2, 3, 4. Tandstikker, tandstikker, tandstikker og tråd. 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 Og lidt tættere på, så du bedre kan se her. Tandstikker, tandstikker, tandstikker og tråd. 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 Og nu uden remsen. Kun med lydene. Er du med? 1, 2, 3, 4. Sådan. Og den skal du også kunne helst, hvis du kan klare det, ikke også?